4-1 i Sofia-kampen er forbi. Vi skal over til vores kommentatorer, Dennis Ritter og Peter Rudbæk. Tak skal du have, Claus. Jeg kan så i øvrigt supplere med, at det er 7. gang i aften. Det er 7. gang, at vi har et dansk-svensk klubmøde i Europa Cup sammenhæng, altså over 2 kampe, hvis vi ser bort fra Toto Cup sammenhæng. Og det er faktisk danskerne, der fører statistikken. Kun 1 gang er det svenske hold kommet videre, og det er så i øvrigt næsten på datoen 20 år siden. Lyngby var det dengang, der tabte til Brage. Men det er alt sammen historie. Nu gælder det nutid. Toppen af dansk fodbold mod toppen af svensk. Men Peter, det er også en dyst mellem 2 forskellige måder at spille fodbold på, kan man vel sige. Ja, jeg tror, at vi i aften skal forvente, at Djurgården fortrinsvis vil spille på kontra. Det vil sige, at man omstiller spillet meget hurtigt, hvorimod FCK må belave sig på at skulle have bolden mere. Det helt store spørgsmål er, hvor godt og hvor klogt de gør det. Og det er selvfølgelig noget af det, som vi formentlig meget hurtigt får svar på, når vi kommer i gang med denne her kamp, som tager kick-off kl. 20:10. Som vi kan se på billederne her, så er der ganske godt fremmøde i parken, og der er en helt fantastisk stemning. Noget af det, der kendetegner det her stadion. Selvom der hverken er helt eller halvt fyldt, så er der altså stemning og meget højt støjniveau. Der er specielt mange tilrejsende fra Stockholm og andre steder i Sverige. Djurgården-tilhængerne, der står nede og sidder nede ved den gamle hovedtribune her i parken bag ved det ene mål. Der har været gættet på i størrelsesorden 15-20.000 mennesker, og det er nok ikke helt ved siden af her, hvor vi har de 2 hold på vej på banen så småt. Og altså fra FC Københavns vedkommende med anfører Christian Løn.